Glædelig grundlovsdag. I lige måde, Bo. Grundloven er jo fantastisk. Det er fundamentet for vores demokratiske samfund. Det er det, det er. Vi har jo også noget demokrati her i Egedal. Vi har blandt andet vores konstitueringsaftale. Ja, hvad er det lige, det er? Jamen, det er jo sådan en aftale, hvor vi går ind og ligesom på en eller anden måde giver hinanden nogle løfter, når vi konstituerer os i byrådet. Og hvordan går det med de der løfter? Jeg mangler noget. Jeg mangler et ret væsentligt hak. Jeg mangler simpelthen at få sat hak ved, at vi i det konservative Folkeparti rigtig, rigtig gerne ville have haft et friplejehjem. Ja, jeg kunne faktisk godt tænke mig, at vi snart fik fulgt op på det der med, at vi vil have klimaregnskabet ind i alle vores sager. Ja, men så er der jo 2 hakker, der mangler. Det kan vi sgu da gøre bedre. Det er jeg da fuldstændig enig i. Vi skal da have mere klare aftaler og følge op på dem. Det synes jeg. Det kan vi godt lave en aftale om.